Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til noget, jeg faktisk ikke har lavet i næsten overhovedet i FIFA 17 på min kanal, og det er egentlig også mest alt gøre med, at jeg slet ikke har spillet den her game mode overhovedet i FIFA 17. Det er altså, som man kan se på skærmen her, FootDraft. Som sagt, jeg har aldrig rigtig... Jeg ved ikke, i FIFA 16 synes jeg, det var meget fedt, men så i FIFA 17 har der bare været så mange andre fede game modes, så man har ikke rigtig tænkt over at lave det sådan overhovedet. Men jeg tænkte, så hvorfor egentlig ikke bare begynde at lave nogle draft, bare for hyggens skyld? Jeg kommer ikke til at lave sådan en fast serie, sådan draft to glory serie, fordi for det første, det laver hver eneste anden fucking danske FIFA-youtuber, så det er bare sådan lidt, ja, der vil ikke være noget specielt over at lave det rigtigt. For det, og så for det andet, det siger mig heller ikke rigtig noget at lave draft. Jeg er ikke så vild med at lave draft. Jeg synes, det er sjovt at lave sådan fra tid til anden, men jeg kunne ikke finde på at spille draft sådan flere gange om ugen personligt, så derfor bliver det bare sådan noget, jeg laver lige fra tid til anden, hvis jeg føler, jeg har lyst til at lave det, altså, så laver jeg en video med det, fordi det er meget sjovt at lave en gang imellem i hvert fald. Det skal siges, jeg ved godt, i FIFA 16 var der faktisk mange gange, hvor jeg lavede draft challenges, og der var der sindssygt mange af jer, der var vilde med at se. Så jeg tænker egentlig, at fremover, nu bliver det bare en ganske normal draft i den her video her, men fremover kunne jeg faktisk godt begynde at lave flere draft challenges. Fordi som sagt, der var sindssygt mange af jer, der godt kunne lide at se dem, og jeg nød faktisk utrolig meget selv at lave dem, så jeg har det sådan lidt... Hvis der er nogen af jer, der tænker at se de her draft challenge, så er I velkommen til at skrive, hvad for nogle jeg kan lave ned i kommentaren, så skal jeg nok prøve i hvert fald at se, om jeg kan lave nogle af dem en eller anden dag i hvert fald. Men for nu, så skal vi altså bare ind i en ganske almindelig foot draft. Så vi bruger altså min draftbillet her, som I kan se, det var en eller anden gratis, jeg fik for noget tid siden. Og de formationer, vi kan vælge imellem, der er i hvert fald nok den bedste, vil jeg sige, det er den her 4-3-3 offensive. Faktisk meget, meget simpelt. Fordi de andre er ikke så vilde igen, så det, ja, meget nemt, det bliver den. Lad os vælge kaptajn med det samme, lad os se, hvad vi får. Ja tak, den ting efter Ronaldo der, den er rigtig lækker, og den tager vi bare lige med det samme. Der, jeg tror ikke rigtig, der kan være nogen tvivl om, hvem vi valgte der. Lad os gå videre til angriber, knap så godt vi får den her for, altså Hazard inden for mig, også et galt kort. Man kunne tage Andres, bare fordi at han er angriber fra den, hvad hedder det, spanske liga, så vi har ham, men jeg er virkelig også tempt til at tage Hazard, bare fordi hans kort er sindssygt. Men jeg tror også, at vi går med Andres, fordi jeg har jo prøvet i tidligere draft, hvor man ikke har taget en angriber fra den spanske liga, og så har du bare haft fuld spansk liga rundt omkring, bortset fra en spansk liga angriber, og det har virkelig fucket en op tit. Lad os gå videre her engang. Ja, så er det så lidt et problem her, fordi nu begynder vi så at få lidt flere spillere fra Premier League, som så... Det kunne have været rigtig fedt at have Hazard nu, at vi kunne tage Willian også. Sådan er det. Jeg tror alligevel stadigvæk, vi går med Di Maria i tilfælde af, at vi måske får Messi eller sådan noget op foran, så kan vi sætte ham op på toppen. Og så have Di Maria ud på kanten. Det er i hvert fald en mulighed. Jeg vil egentlig lige hurtigt få taget målmændene med det samme. Vi får i hvert fald en fra den spanske liga. Vi får også fra Premier League. Jeg tror, vi tager fra den spanske liga, bare for at være 100% sikker på, at vi har en der. Lad os så videre til den anden målmand. Der får vi til gengæld... Der får vi en lidt bedre fra den spanske liga. Jeg tror, det bliver ham. Jeg går virkelig efter det. Det er et kæmpestort gamble at tage. Men jeg går efter at få det her spanske ligahold. Vi får Felipe Luis. Det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Højre bak her får vi også Montoya. Igen, virkelig decent. Offensiv midtbanespiller. Come on, vi bruger for noget lidt bedre end det der. Jeg tror, vi går med... hvad går vi egentlig med her? Man kunne tage Draxler faktisk. Og så bare køre med noget dernede sammen med Di Maria. Det er ikke 100% sikkert, men who knows, sølvspiller, ja, okay, der tager vi jo så bare en eller anden. Altså, det er sådan, det er ligegyldigt her, faktisk. Anden midtbanespiller. Matuidi. Eller Koke. Turan er der også. Turan er faktisk et decent nok kort. Og det vil selvfølgelig give mest mening at tage Turan eller Koke. Men Matuidi, som sagt, derovre, er faktisk også et lækkert nok kort. Jeg tror, det bliver... det er faktisk lidt svært. Jeg tror, det bliver Arda Turan. Vi tager videre til centerbacks. Vi har faktisk fået vildt mange gode spillere fra PSG. Vi har sådan fået Matuidi, Silva, Draxler, Cavani har vi også fået, og Di Maria også. Men det bliver selvfølgelig Gudin, vi tager. Han har skygge på sig, så han får de der tre ekstra pace, hvilket faktisk er virkelig, virkelig vigtigt. Timos Dia, Piqué, der er vist ingen tvivl der. Ham tager vi med det samme. Se, det er mere det, jeg er ude i. Lad os færdiggøre bænken med det samme også, så vi får Mariano, som faktisk, jeg ved ikke om jeg er lidt større fan af ham, måske i forhold til Montoya. Jeg tror i hvert fald, vi tager ham. Endnu en forsvarsspiller. Vi har sådan set vores forsvar helt fuld, så det gør mig ikke så meget, at vi ikke får noget bedre her. Lad os bare gå efter den højeste rated, som er Alder Virelt. Midtbanespillere.
For Gomez, ja, det er sådan højere midt indform. Teknisk set kunne han jo stadig godt gå på sådan, midtbaneplads her. Der er han slet ikke dårlig, hans kort ser faktisk virkelig godt ud til sådan en midtbaneplads der, så jeg tror ikke, det vil være noget problem at bruge ham. Lad os gå videre her engang. Camacho. Jeg tror faktisk, det bliver ham. Kevin Prince Boateng tænker også virkelig vanvittigt kort faktisk. Lad os tage ham og smide ham derop. Så er vi i hvert fald næsten fuld kemi nu. Angriber her. Messi. Og Neymar selvfølgelig også. Jeg ved ikke, om vi tør tage Messi, fordi det er hans... Er det ikke hans anden inform, det der? Og jeg ved ikke, om det er hans bedste informkort. Det tror jeg faktisk også, det er. Men Neymars Team of the Group Stage kort ser også virkelig sygt ud. Det der bare ved, det er, at Messi selvfølgelig er højre ving. Jeg ved ikke, om jeg tør gå efter Messis Team of the Year, eller om vi bare skal tage hans inform. Jeg tror, vi tager hans inform. Lad os egentlig bare gøre det. Vær på den sikre side. Lad os få en god højre midt, faktisk. Og så lad os hoppe videre. Ibrahimovic. Ja. Yeah. Det kunne være en god angriber at skifte ind, faktisk. Det tror jeg, vi gør. Videre til den sidste bænk. Det må være nem i den Hazard højst rettede spiller. Her har vi Jesse Rodriguez. Ja. Yeah. Det er så vi mangler virkelig til holdet. Det er sådan set bare en god angriber for Liga BBVA, fordi så er faktisk nogenlunde tilfreds med det hold her også samtidig. Så lad os håbe på de sidste to pladser, vi kan få et eller andet her. Ikke noget den her gang. Lad os bare tage Semedo. Sidste plads her. Dammit, vi får ikke den. Men der var det så også, det var så også det, jeg fortalte om før, som der var vigtigt, at vi tog. Hvad hedder han, Adoriza op foran, fordi han var den der eneste, Liga BBVA-spiller, vi blev sådan tilbudt at tage ud over Suarez i starten, men det var så op imod Ronaldo, Team of the Year, så den var sådan rimelig nem at vælge. Jeg tror egentlig bare, vi tager Leroy Sané. Så lad os se her engang. Holdet er stadig decent. Holdet har bestemt potentiale. Det er ikke det vildeste, men det har spillere, der kan gå langt. Plus vi har en vild nok bænk, så vi kan jo altid, altså... Det er jo klart, at Luizzi bliver vores faste angriber. Vi kan jo bare smække sådan en som Ibrahimovic op foran. Vi kan også smide De Maria på venstre midt, og så sætte Ronaldo op i angrebet. Altså, der er så mange muligheder. Så det er faktisk slet ikke noget problem overhovedet. Men det vil jeg tage til den side. Lige nu vil jeg først lige hurtigt forsøge for at lave den der chemistry style, så jeg får de rigtige, chemistry styles på de rigtige spillere også. Alright, så det skulle hermed være gjort. Vi skal bare have valgt træneren, og det bliver selvfølgelig bare ham fra La Liga. Rimelig simpelt. Vi springer lige hurtigt det her over, går ind og kigger på holdet, og så skulle de som sagt gerne have. Det var ikke faktisk de fedeste chemistry styles, vi havde at vælge imellem, men vi kan selvfølgelig se, noget af det vigtigste, det er i hvert fald, at vi har fået, skarpskyttet på Ronaldo. Og så har vi skygge ned på Godin, rigtig, rigtig vigtigt. Lad os lige tage André Gomes og få drivkraft på, han har brug for den lidt mere pace der. Vi har fået, skytte på noget Ibrahimovic også, jæger på Messi, det har han så godt nok i forvejen. Så ja, lad os få sat de rigtige spillere ind. Igen med det samme. Centerback. Hvad fanden var det, vi havde der? Det var... Hvad fanden er han inde? Det er Piqué, han er deroppe. Og så lad os få smidt Ronaldo ud på venstre ving. Og så er det ikke vores start 11 det her. Det tror jeg i hvert fald det er. Hvis vi nu smider alle vores højst rated spillere ind på holdet hurtigt. Lad os se, om vi kan få det en lidt tand højere rating. Enten er på i forvejen. Well, 188 rated hold er ikke så dårligt igen. Der er nogle spillere her, der jeg måske vil sige, okay, det kunne vi godt have brugt lidt bedre, men sådan er det. Det jeg regner med, vi gør, det er altså, at jeg skifter Di Maria ind på venstrekanten her, så kommer Ronaldo i stedet for op og spiller angriber. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i kampen. Så som vi kan se her, så er det her altså det første hold, vi skal møde i allerførste runde af den her draft her. Så vi hopper altså, som sagt, direkte ind. Og det er ham, der skaber første chance her. Ronaldo får bolden nede på kanten. Spiller den ind til Asensio, som ligger den ind til Giovinco. Og på første største chance i kampen, på første store chance i kampen, så formår vi modstanderen altså at gøre det til 1-0 her allerede med Giovinco. Så jeg går bare lige hurtigt ind. Det kan jeg faktisk til at starte med at gøre, men jeg viser det egentlig bare lige hurtigt her, hvad det er, jeg gør. Og det, fordi det her kommer jeg til at gøre i alle kampe ligegyldigt hvad. Jeg skifter Draxler ind i stedet for Boateng, sætter Ronaldo op på angrebet, og sætter Di Maria og Messi ud på kanterne. Det er sådan den standard udskiftning, jeg laver i starten af hver eneste kamp, jeg kommer til at spille i den draft her. Så ja, vi kan se, vi gør op bagefter,
skaber en chance af, Ronaldo han skal sparke den der ind, men det formår han altså ikke at gøre, og den står derfor stadig 1-0 til min modstander. Vi fortsætter selvfølgelig presset. Turan får bolden her, rigtig lækkert opspil, og der skuffer Ronaldo altså ikke. 1-1 gør han det til, udligner en gang, og vi er altså lige pludselig meget med i kampen igen. Så vi fortsætter allerede i anden halvleg, kan vi se her. Ronaldo, måske lidt heldigt, opsamler bolden, prøver at skudde, men målmanden lader skudde ikke nok til at overliste målmanden. Ronaldo igen på spil, finder Draxler som spiller, lægger den af til Di Maria. Lille fin skudfinde, og faktisk cheeky nok afsluttet med højrebenet, men desværre rammer han stolpen. Men heldigvis for os, så bliver der altså dømt straf, og vi kan se, det er på den der, der lige bliver lavet på Draxler. Lidt heldigt, måske faktisk meget heldigt, nu jeg tænker over det, men sådan er det. Ronaldo skal spark, og Ronaldo, som selvfølgelig ikke plejer at skuffe, gør det altså her fra straffesparkspletten af. Men vi fortsætter stadigvæk presset her. Det er os, der har haft alt spillet i løbet af nærmest hele kampen. Altså, vi kan se igen, vinder samtlige anden bolde. Turan får bolden her, finder Messi, faktisk rigtig godt drippet. Ligger den iskyldet af til Di Maria, og vi gør det, at vi altså ikke får sparket den der ind til 2. Det er rigtig, rigtig, rigtig frustrerende for os, og endnu en gang vinder vi bolden. Op på midten af banen, lidt heldigt, Turan kommer igennem der, finder Draxler, og den her gang, så siger Draxler altså lige, ja, nu tager vi det lige med ro, nu skal Draxler lige vise, hvordan man sparker bolden ind, og det gør han selvfølgelig også iskoldt til 2-1 står den. Og så var alt lige pludselig vendt om, det var altså også der var foran, men så skete det altså fuldstændig ufortjent. Min modstander tager et lidt random skud ud fra egentlig, og desværre går den altså ind. Så 2-2 står den, og vi skulle altså også derfor ud i forlænget spilletid, som I kan se her. Vinder bolden, spiller den op på midten af banen, og dommeren fløjter af. Lidt ufortjent, vi ikke sådan set vinder hele kampen med, fra start af, men sådan er det. Vi giver selvfølgelig ikke op. Ronaldo, tjek lige den basse der, siger lige slam. Kun et minut ind i overtiden, eller ind i forlænget spilletid, så siger han jo lige, okay, det gad han ikke mere, det der Ronaldo, og endnu en gang er det ham, der er på spil her. Står for målmanden, men han kan altså ikke komme til den der chance. Min modstander var selvfølgelig heller ikke færdig med at prøve endnu. Får faktisk et straffespark, der er rigtig, rigtig, rigtig klodset laver os. Og efter 105 minutter spil, så kan min modstander lige pludselig komme tilbage i kampen igen. Egentlig efter det Ronaldo-mål troede, at det skulle ligesom, det ville være det, der bare cementerede sejren for os. Det skulle være os, der bare ligesom sagde, okay, god, we are done, we are out of here, kan man sige. Men sådan skulle det altså ikke vise sig op lige. Medmindre vi selvfølgelig tager den her fra Ronaldo. Og det sørger han sådan set selv for. Han sparker den op på overlæggeren, og vi fører altså stadig 3-2. Så selvom vi egentlig førte som sagt 3-2, og egentlig et resultat, jeg personligt var rimelig tilfreds med, så fortsætter jeg faktisk med at skabe de her chancer her, fordi det var faktisk så nemt at spille sig igennem. Og her selv er Piqué altså prøver udefra nu. Vi får også Jørgens Bak her efter 114 minutter indlægget. Finder Godin, men ikke godt nok. Og igen er det altså hans målmand, der redder bolden, og leverer heller ikke der. Diego Alves er virkelig en klasse målmand, og det viser han også, hvorfor han er der. Di Maria den her gang med højrebenet kan ikke finde nettet. Det er faktisk en meget cheeky forsøg, men sådan er det. Kampen slutter altså 3-2 til os, som sagt fuldt fortjent. Min modstander havde intet at komme med, specielt ikke for længe spilletid. Her er næsten ikke andet over det. En straffespark forsøg der altså. Så fair nok, vi får til den næste kamp et lille sødt hybrid, min modstander har fået sat sammen her. Og det er altså os, der skal op og skabe første chance. Jeg ved faktisk ikke, hvordan vi formår stadig at holde bolden i så lang tid. Altså hele vejen fra forsvaret spiller vi den op til Di Maria. Og så scorer han til 1-0. Som sagt, jeg ved ikke helt, hvordan det kunne lade sig gøre, at vi stadigvæk havde bolden hele vejen derop, men jeg klarer selvfølgelig ikke. Di Maria gør det til 1-0, og han har også en vis holdkammerat fra PSG ved navn Draxler, der også godt kan lide at sparke bolden ind udefra, og det gør han altså der 2-0 til os, og det lignede egentlig bare i løbet af ja, hele den første halve time, at det skulle være en kamp, der bare var ren walkover det her, men Hazard kommer faktisk afsted her for min modstander, og faktisk meget heldigt for os, han ikke formår at sparke den der ind, og vi holder altså stadig 2-0-føringen, og det skulle også have været 3-0 her, men igen er det Ronaldo, der ikke afslutter godt nok. Så vi springer ind i anden halvleg. Igen os, der har alt spillet prøve ud fra, men også fint snuppet af Michael der. Og så skaber man modstanderen lige pludselig en chance. Rigtig, rigtig sløse forsvarsspillere også. William løber afsted. Han er rigtig hurtig, og han er rigtig god til at afslutte, og det viser han altså også der. Reduceret til 2-1, og min modstander var lige pludselig med i kampen igen. Blev faktisk meget spændende, mere spændende end vi havde forventet det ville blive, fordi vi havde så meget af spillet. Messi prøver den her gang at rammer stolpen, desværre ellers et fint forsøg udefra. 70 minutter spillet her, Draxler med bolden nok en gang, finder Ronaldo lidt heldigt måske, Ronaldo rigtig lækker skudfinde, og så siger han altså lige
Sådan skal det gøres. Det er ingen sjov, fordi han har brændt utrolig mange chancer for os indtil videre, men han har virkelig også scoret mange lækre mål. Den skudfind der var virkelig, virkelig, virkelig god at se på. Men min modstander har også Ronaldo. Og han er også rigtig god. Rammer stolpen. Jeg ved egentlig ikke, hvordan han formåede at komme hele vejen igennem mit forsvar der. Rammer så stolpen, og lidt heldig for min modstander, kommer Alvarez altså først på returen. Og han har faktisk endnu en chance der, Martis, med første gangs afslutning, men selvfølgelig ikke godt nok til at snyde vores keeper. Så det blev faktisk alligevel meget spændende, indtil at Messi til allersidst lukkede og slukkede for det hele. Jeg troede ellers, det Ronaldo mål ligesom skulle cementere sejren for os, men det gjorde den altså ikke. I stedet for at komme i modstander ned og reduceret igen, men vi viser altså også klassen i allersidste ende. Vinder 4-2 rimelig komfortabel, og endnu en gang en kamp, vi dominerede sådan, i løbet af det meste af tiden. Så vi går ind i næste kamp, faktisk et meget, meget dårligt hold kemimæssigt, min modstander har. Men hvad altså, ja. Hvem har brug for kemi, når du har klassespillere som Vardy, der prøver på det der lidt heldigt? Den bliver snuppet, men også meget heldigt, at min modstander får den i anden omgang. Ibrahimovic lander bolden altså til, og han skuffer selvfølgelig heller ikke derfra. Gør det til 1-0 til min modstander allerede tidligt ind i kampen. Rigtig, rigtig, rigtig skuffende start for os, specielt fordi, at min modstander havde det der lidt lave kemihold. Jeg troede måske, at det ville blive lidt nemmere, end det viser at blive til at starte med. Men Ronaldo, han prøver selvfølgelig på noget her. Lægger den af til Gomes, og faktisk cheeky nok afsluttet, men den går altså lige forbi stolpen, desværre. Arthur rammer bolden her, finder Ronaldo meget hurtigt. Ronaldo med en lille skubtøjen, og utrolig heldigt finder vi altså Di Maria der, som gør det til 1-1. Jeg ved ikke lige helt, hvad der lige skete der, men jeg klæder selvfølgelig ikke, som sagt, måske et lidt heldigt mål. Men sådan er det. Ronaldos tur ind i anden halvleg, men skyder lige forbi målet. André Gomes, vi laver lidt hurtigt spil her. Ronaldo videre til Draxler, rigtig lækker scoop-turn, eller hvad hedder det, Berbersforspind, han laver der, men desværre ikke nok til at gå ind og faktisk var det utrolig mange chancer, vi brændte på dem der. Min modstander med endnu en chance her også, men selvfølgelig, den skal keeperen også tage. Så var det så Vardy endnu en gang der på spil. Jeg fatter simpelthen ikke, hvordan han formår at komme udenom hele mit forsvar der, men det gør han altså, og gør det til 2-1 til ham sent ind i kampen. Rigtig, rigtig, rigtig skidt. Forsvarsspiller også faktisk, jeg ved som sagt ikke helt, hvordan det lige kunne lade sig gøre. Men okay, vi giver selvfølgelig ikke op. Vi er comeback masterne, har vi altså vist indtil videre i den her hele det her draft run faktisk. Og Ronaldo med første, prøver første gang der, lige efter vi har givet bolden op, og endnu en gang Ronaldo her, men gang på gang, så formår han altså ikke at sparke de her bolde ind, som han bare skal. Og lige pludselig får min modstander altså chancen til fuldstændig at lukke og slukke kampen her. Ibrahimovic er sted, skyder ud fra, men heldigvis får skåret den lige forbi stolpen. Og så kan vi altså se hen mod 90. minut, min modstander han prøvede bare fuldstændig at trække tiden. Selvfølgelig fair nok, jeg siger ikke, at det er en dårlig ting, men det er en dårlig ting, når man så ikke kan finde ud af at holde på bolden dernede, fordi så kan vi lige pludselig køre kontra. Spiller bolden rigtig, rigtig klogt rundt her. Vi laver slet ikke nogen dumme fejl i opspillet. Og det viser altså også at give pote. Draxler der i 90. minut, aller sidste chance i hele kampen, gør det til 2-2 og tager os altså ud i forlænget spilletid. Vi kan se, der er spillet 108 minutter her. Vi er inde i anden halvleg af forlænget spilletid, og det er vores tur til at skabe chancer. Vi har skiftet Hazard ind i stedet for Messi ud på kanten. Di Maria prøver herudefra, men ikke godt nok til at gå ind. Min modstander får til gengæld et frispark her, og vi kan slet ikke få taget bolden fra Zlatan. Og heldigvis for os sparker han den lige forbi stolpen. Og det betyder altså, at vi i semifinalen af den her footdraft skal ud i en straffesparkskonkurrence. Så det er altså Hazard, der starter med at steppe op, som sagt ham vi skiftede ind i løbet af forlænget spiltid. Og han gør det selvfølgelig stensikker til 1-0. Zlatan Ibrahimovic skulle tage for min modstander. Jeg gættede faktisk på, at han ville skyde i midten, men alligevel så er jeg så dum at kaste mig i sidste øjeblik, og det skulle jeg selvfølgelig have lavet være med at gøre, fordi han skød rent faktisk i midten. Di Marias tur til at sparke, og det der, det er bare så utroligt dårligt sparket. Hans målmand kan jo mega nemt snuppe den der. Til gengæld for os, så gambler vi igen på at stå i midten, eller vi gamblede ikke igen, men vi gamblede på at stå i midten, og det giver pot. Vi står lige, og Draxler hamrer den der op i krogen og gør det til 2-1 til os. Vi er foran nu, og Özil skal altså step op for ham for at se, om han kan udligne. Men det kan han altså ikke. Endnu en gang står vi i midten af målet. Og der kan Ronaldo altså gøre det til 3-1, og det gør han selvfølgelig også stensikkert. Det vil så sige, at hvis min modstander brænder nu, så er vi videre i finalen.
Cuadrado, men den der sparker han rigtig godt ind, sidder ude i højre side, men det er lige meget, for vi skal selvfølgelig bare score her for at gå videre, og Turan, selvfølgelig skuffer han heller ikke fra 11 meter pletten, gør det til, ja hvad var det så, 4-2 samlet må det være, i straffesparkskonkurrencen, og Sten, sikkert Sten, altså hvad hedder det, hvad var det jeg prøvede at sige, knaldhammerne fortjent hedder det, går vi videre til finalen, hvor vi møder det her hold, faktisk et okay hold, rigtig, rigtig gode spillere all around for Premier League, og så ikke mindst Sergio Ramos nede i forsvaret. Og det skulle vise sig at blive noget af en svær kamp at spille den her, fordi min modstander har en spiller ved navn Lukaku. Først prøver han allerede efter 7 minutter at spille udefra, men selvfølgelig tager vores målmand roligt den bold. Så er det også vores tur til at skabe en chance, faktisk rigtig godt spillet, og Ronaldo, der skal altså være mål fremover på sådan nogen der, Ronaldo. Men fair nok, vi får et hjørnespark lige efter endnu en gang. Så kan min modstander så køre kontra i stedet for. Arda Turan løber hele vejen fra kanten af min modstanders felt sammen med, hvad hedder det, Ibrahimovic, hele vejen ned til vores eget felt. Vi kan ikke nå at fange ham. Han løber i stedet igennem og rammer overliggeren på det ellers vanvittige kontraangreb. Skuddet igen, men roligt griber den stille og roligt. 0-0 stadig efter 25 minutter, og det der, det er bare lækkert lavet af Messi. Ronaldo løber igennem her, skyder ud fra, men den snupper hans målmand altså også. Og her er det så rigtig lækkert lavet af Piqué. Finder Draxler, finder Ronaldo. Ronaldo endnu en gang med en lækker finte, kommer hele vejen igennem, og gang på gang på gang, så tager modstanderen altså bare sådan nogle, målmanden bare sådan nogle bolde der, som der egentlig skal scores på. Og når man ikke scorer på sine chancer, jamen så går modstanderen op og gør det i stedet for. Rigtig skidt clearing af os, men til gengæld godt lavet af Lukaku, ligger den køligt videre til Ibrahimovic, der scorer til 1-0. Men første halvleg er selvfølgelig ikke slut. Man spiller indtil at fløjten lyder, og det viser vi også her, at det er det vi gør. Draxler iskøligt lade, sparker den der ind 1-1. Og det er faktisk sjovt, fordi Draxler har nok været den mest kliniske afslutter på hele holdet i den her, i hele den her draft her. Og det er ikke hvad man forventer af en 84 rated spiller. Det er sådan noget du forventer af netop Ronaldo, som jeg har. Og der viser han netop også, hvorfor jeg forventer sådan noget af ham. Rigtig, rigtig lækkert lavet med driven shot, sparker den der ind til 2-1 til os. Og her troede jeg virkelig, det var os, der skulle have momentum, os, der skulle gå hen og tage sejren. Men som sagt, så har min modstander en vis rigtig god angriber ved navn Lukaku. Han viser, hvad han kan, gør det til 2-2, og alt er lige pludselig åbent igen. Og som om det ikke var nok, så har vi endnu en gang et highlight her med Lukaku. Man kan bare ikke tage bolden fra ham. Han får bolden, lille lægger i 2'eren spiller, og så gør han det til 3-2 nu. Lukaku var virkelig, virkelig ikke sød mod til den kamp her. Og han var virkelig noget af en spiller og møde. Virkelig, virkelig ikke sjovt at spille mod ham. Det må jeg godt nok ærligt indrømme. Og endnu en gang er det min modstander, der kører. Den her gang Zlatan Ibrahimovic. 3-2 fører han efter 82 minutter spil. Han kan faktisk lukke kampen her. Lille fin skubsøn han laver. Det var rigtig godt lavet af ham faktisk. Men rolig i 2 omgange. Holder os altså inde i kampen endnu, og det skulle vise sig at blive rigtig, rigtig, rigtig vigtigt, fordi det gav os lyst til ligesom at fortsætte det her, det ødelagde ikke. Altså man kan sige, hvis min modstander havde scoret til 4-2, så var vi nok sagt, okay, det var den kamp, og så var vi ligesom droppet med overhovedet at prøve. Men fordi han stadig kun førte med 1-0, et mål, så kan man selvfølgelig lige så godt fortsætte. Piqué her, trækker et hjørnespark for os. Vi prøver ud fra, men han kommer altså hurtigt ud og blokerer til hjørnespark. Vi har endnu en mulighed her, og det skal altså være nu. Det er allersidste mulighed i kampen her. De 3 minutter er for længst gået. Målmanden kommer ud heldigvis for os, så griber han ikke bolden. I stedet puffer han den op. Midt ud i det hele. Ronaldo med bolden her prøver at drible, men det formår han altså ikke at komme rundt om med. Han har dog stadig bolden ved sine fødder. Hazard finder Gomez. Gomez bliver taklet. Han finder til gengæld, Draxler bliver også taklet. Gomez prøver igen. Finder Arda Turan, som skyder ud fra. Og på aller, altså, man kan jo egentlig sige, at vi er jo nok inde i det 5. minuts overtid, eller sådan noget. Og vi udligner altså til 3-3 endnu en gang i det allersidste spark i kampen. Faktisk meget heldigt, vi kan se, at det var Turan, der skød ud fra. Men det er Draxler, der ligesom retter den af på en måde, og snyder det her lidt. Og så kommer vi altså endnu en gang, for tredje gang ud af 4 forsøg, i forlænget spilletid. Den her gang meget, meget, meget heldigt. Lidt ligesom i sidste kamp faktisk. Står kan man sige, at det her var første gang, jeg faktisk ikke havde fortjent det. Den her gang var det min modstander, der faktisk var bedre end mig, og det viser han endnu en gang her. Vi er kun 2 minutter inden i forlænget spilletid, og Lukaku med sit 4. mål i kampen. Jeg ville virkelig gerne prøve at spille mod ham her uden Lukaku, fordi så kunne det måske være, at det havde blevet lidt mere end lige kamp. Men okay, vi har jo lavet comeback mange gange før i den her draft indtil videre, og vi fortsætter selvfølgelig med at prøve. Ronaldo her løber, og de her Ronaldo, de skal altså sparkes ind, og når man ikke sparker dem ind, så kan man ikke vinde kampe. Flot af for første halvleg.
af forlænget spilletid. Vi har dog chancen endnu. Bolden er lige givet op. Min modstander spiller rigtig, rigtig godt rundt her. Det går alt for stærkt for os. Vi kan slet ikke følge med. Spiller noget på kanten. Sanne med indlægget. Og Ibrahimovic, der er vi altså heldige, at han ikke lukker og slukker fuldstændig for vores chancer der. Min modstander igen, vi bliver nødt til at sætte højt her til sidst. Og derfor kan Mane altså også bare stille og roligt løbe hele vejen ned. Vi har spillet, altså alle vores spillere er træt. De kan slet ikke følge med ham. Prøv at indlægget der. Finder Sanne, men den der, det er så rimelig dårligt afsluttet. Den ryger langt, langt, langt forbi mål. Sidste chance bliver det altså til os. Skal vi endnu en gang i aller sidste minut afgøre det her? Det er Piqué, der får bolden, men det er bare ikke sådan nogle spillere som ham, man vil have i de chancer her. Den der aflevering er slet ikke god nok. Min modstander clear bolden, og han, eller hvad hedder det, dommeren fløjter altså af. Vi taber desværre finalen. Man kan sige, okay, ud af de fire kampe, jeg spillede, hvis der var én kamp, jeg skulle have tabt, så var det også finalen. Min modstander var rigtig god. Lukaku var et fucking beast, for at sige det mildt. Altså, vi havde chancer her og der, og vi skulle nok også have scoret et flere mål, men sådan er det. En fin draft, alt i alt. Vi kom altså til finalen. Desværre vandt vi ikke hele kampen, hele draften, men sådan er det. Man kan ikke vinde hver gang. Anyways, min modstander var god i sidste kamp. Lukaku var god, men sådan er det. Fair nok, vi får en præmie med guld spillerpakke og en guld spillerpakke som rewards. Og det er sådan, det kan sådan set være lige meget, om jeg vandt eller ej, fordi altså, rewardsen har ikke været meget bedre, hvis jeg havde fundet kampen, faktisk. Jeg skal være helt ærlig, men okay. Vi åbner dem her med det samme i første pakke. Oh, okay, den hakkede lige et sekund. Jeg troede seriøst lige, skulle til at få et eller andet godt. Nå, okay. Så den eneste rare spiller, vi får, er selvfølgelig ikke guldspilleren, fordi så kender vi jo de klassiske packs igen. Ikke at jeg forventede noget som helst godt overhovedet, men fair nok. Første pack, shit. Kviksælger de sidste to spillere, og vi åbner premium guld spillerpakken. Lad os se, hvad vi får. Tre sjældne spillere, og vores bedste, det er en jammer, målmand. Fair nok. Så jeg kan i hvert fald, man kan jo sige overfor Chelsea mod sådan også. Man kan i hvert fald sige, at draft, jeg tror aldrig nogensinde draft vil være worth at spille. Fordi man kan godt sige, ja, okay, jeg vandt ikke draften. Men hvis jeg vandt draften, så havde jeg måske fået en 5k pakke ekstra. Og så har jeg bare fået shit i den også. Så ja, det er jo sådan set ligegyldigt. Noget jeg faktisk synes, der er sjovt, det er, at jeg spillede en draft her den anden dag. Hvor jeg, hvor jeg røg ud i første kamp. Og så fik jeg for at røge ud i første kamp en draft pullet. Det vil sige, ved at ryge ud i første kamp, tjente draften hjem. Men ved at komme til finalen, og der hvis jeg også havde vundet i finalen, havde jeg ikke fået en skid for det. Det synes jeg virkelig, det er så fucking langt ud på så mange punkter. Men ja, sådan er det. Anyways, vi fik shit. Jeg forventede faktisk ikke, vi fik noget som et skot overhovedet, så det er sådan lidt. Jeg er ikke engang rigtig skuffet, fordi altså, ja. Hvad kunne jeg have fået, der var bedre? Men ja, det var altså det for den her draft her. Det skal siges, jeg er stadig overhovedet ikke fan af draft. Det er faktisk, jeg bruger mig faktisk ikke rigtig om at spille draft. Det er bare en gang imellem, så har man brug for noget andet. Fordi divisionen bliver man træt af, Foot Champions bliver man træt af, og selvom jeg spiller Foot Champions, fordi det er også noget fucking lort. Men man bliver bare træt af at spille alt det samme hele tiden. Så nogle gange, bare en gang imellem prøver jeg draft. Men jeg bruger mig virkelig ikke om game moden, så I skal ikke forvente, at der kommer så meget af det. Det eneste, hvis der kommer noget, så, som sagt, så er det fordi, der er challenges, jeg laver. Og det synes jeg er lidt sjovere, fordi det er sådan lidt et andet, hvad kan man sige, et andet formål med det, i stedet for bare at spille kampe. Så ja, som sagt, som jeg sagde i starten i hvert fald, hvis I kunne tænke jer at se nogle af de der challenges der, så skal I være velkommen til at smide en masse forslag ned i kommentaren, så vil jeg selvfølgelig tage et kig på det. Men for nu, så er det altså rigtig andet at sige en tusind tak, fordi I er med alle sammen. Hvis I kan nyde på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og vi ses!